Man har netop afsluttet den første redningsaktion med 290 bådflygtninge, og så dukker der en ny gummibåd op i horisonten, som også er fyldt med flygtninge. Men man har simpelthen ikke plads til dem her på båden, så man bliver nødt til at vente på, at der kommer et andet fartøj. Men der er ikke andre både i nærheden, der kan hjælpe, så Kystvagtens skib må tage dem alle ombord. I alt 384 flygtninge placeres på skibets dæk. Skibet her er i øjeblikket omdannet til en flydende flygtningelejr. 384 flygtninge har man samlet op i alt i de 2 redningsaktioner, der har været i dag. Spørgsmålet er nu, hvilken havn, der vil tage imod dem mod nord i Italien, og senere hen, hvor de skal hen i Europa.